ikke lave et podcast, Alex? Det skal vi, Michael. Det har jeg virkelig gerne ville længe. Og jeg vidste egentlig ikke, at det skulle være en podcast om at være en gamer, overvære en far. Men efter at vi begyndte at snakke om, både at du og jeg spiller computerspil og laver computerspil, men også hvor meget vores børn spiller computerspil, og hvad de spiller computerspil, og hvordan det påvirker vores familieliv, så blev det meget klart, at det var det, vi skulle. Ja, jeg synes, det er så relevant. Jeg er så glad for, at du spurgte mig. Så mange tak for det. Og nu gør vi det bare. Nu sidder vi her en aften. Børnene er jo lagt, og så tænker vi, nu optager vi. Så det her det er bare lige til dem, der lytter med. De 5 mennesker og min mor. Det her bliver jo det første afsnit så. Det er jo faktisk introduktionsafsnittet. Og hvordan starter man lige et podcast? Hvad skal vi skal vel ridse op, hvad vi vil, og hvem vi er, og hvorfor folk skal lytte til det her, tænker jeg. Det må være sådan noget lignende. Så hvorfor skal vi have et podcast, og alle har et podcast? Jeg føler faktisk, vi er lidt sent på den nu. Det har vi, og måske det er derfor, vi skal have et podcast. Men endnu mere synes jeg, vi skal have et podcast, fordi at bare det, at vi begyndte at snakke sammen, og begyndte at forstå, hvor meget vi har at dele med hinanden, om hvad det betyder at være forældre, og have børn, der gamer, og selv game, og have en omgangskreds, der gamer, og at gaming er en del af ens, ikke kun personlige liv mere, men eller socialt liv, men også ens familieliv, så gik det op for, så blev det, så det skulle være at lave en podcast om, Michael. Det er, jeg er helt enig. Jeg tror også, at jeg blev nemlig spurgt om at holde et foredrag om, hvad jeg lavede på min søns skole, og der smed jeg et hurtigt keynote sammen til det er jeg kendt for, og fandt ud af til min overraskelse, hvor mange spørgsmål der faktisk var fra den her forældregruppe, når det kom til computerspil. Og jeg tror, at på grund af det arbejde, vi har, og det skal vi nok komme ind på lige om lidt, hvad det er, vi egentlig laver, og hvorfor vi har en holdning omkring det her, så gjorde det utroligt nærværende for mig, at der mangler noget snak omkring det her. Fordi gaming har aldrig været en større del af det kulturlandskabet, end det er nu. Og samtidig så føler jeg, at vi som voksne mennesker måske er ikke helt klædt på til at kunne navigere i det her miljø. Og det kunne jeg godt tænke mig at bidrage med, fordi jeg elsker computerspil, Alex. Jeg synes simpelthen, det er fremtidens kulturmedie, og jeg føler, at det kan være oplysende, det kan være identitetsskabende, det kan være fællesskabsskabende, og ret tit føler jeg, at computerspil får en meget, bliver kastet lidt under bussen i det her meget store, unuancerede, vattede begreb, som kaldes for skærmtid. Ja. Og det gad jeg godt at komme ind og snakke om og finde ud af, hvad er det for noget. Og det er ikke, fordi vi har alle svarene, men vi har måske lidt et unikt perspektiv. Både på grund af, at vi arbejder i industrien, og vi selv er 2 kæmpe nørder og spiller meget computerspil. Og så har vi nogle børn. Det har vi. Og det er sjovt, du nævner det der med, at du har snakket på din børns skole og skærmtid. Fordi de to typer samtaler, jeg mest har haft om computerspil, når det kommer til kulturelt og dagligdagslivet, det er enten skærmtid, hvor meget og helst hvor lidt skal man gøre, og hvor meget er nok. Ja. Så den mere formelle snak omkring, hvordan påvirker computerspillet vores liv, eller børnenes liv. Og så den anden snak, som er mere det sociale. Nej, hvor sejt, og hvad for nogle nye computerspil kommer, og hvad skal vi spille, og Roblox og Fortnite og Minecraft. Og et eller andet sted derinde imellem, der er det der liv med at leve med computerspil på en måde, så at det beriger ens liv, og beriger på familielivet og det sociale liv, uden at det fuldstændig overtager. Men Michael, du nævnte noget med børn og familie. Nu har vi startet et podcast, der hedder Gamerfar, så jeg har allerede, jeg ved jo, at du er far, men det ved alle ikke. Hvem er Michael? Hvem er gamerfaren Michael? Ja, det er godt. Vi skal selvfølgelig have introduktionen på plads i det første afsnit, så lad os få klaret den. Jeg hedder Michael. Jeg bor i Køge sammen med min kone Maria og vores 2 børn, Nord på 10 og Sommer på 5. Jeg er 40 år gammel,
og jeg har spillet computer siden jeg var... Altså, min første computer var en Amiga 2000, hvor man skulle bruge sådan en Kickstarter-diskette sat i med styresystemet på. Og hvis man ville få nogle af de der fantastiske spil til at spille, så skulle man måske lære en lille smule programmering og lidt hokus pokus, før det faktisk virkede. Og så har jeg jo haft en lang karriere, hvor jeg har elsket at spille computerspil, jeg har lidt svært ved at beskrive min karriere. Jeg sidder tit og skal prøve at forklare, hvad det egentlig er, jeg laver. Jeg har haft en lang karriere som grafisk designer. Jeg er sådan en af dem der blev ved med at tegne i timerne og fik at vide, hold op med at tegne, Michael, fordi man bliver ikke til noget, når man bare sidder der og tegner. Det kan man sagtens blive. Det har ført mig på alle mulige fantastiske eventyr. Jeg har startet forretninger, og jeg har lavet events og produkter og hardware og spil. Jeg har holdt foredrag rundt omkring i verden og givet workshops og alt muligt andet om grafik og også om computerspil. Og i dag der kører jeg et spilstudie, der hedder Northplay, og vi arbejder på vores mest ambitiøse spil nogensinde. Og det er jo sådan, jeg har lært dig at kende, Alex. Det er det. Ja, og hvem er Alex? Jamen Alex er også en gamerfar, og har også en lang historie med computerspil. Helt tilbage fra, ikke Amigaen, men da jeg var 5 år, der fik jeg en Game Boy. Helt tilbage i 1990. Jeg er nemlig ikke 40, jeg er 39 år. Og bliver 40 her lige om lidt. Ældste? Ja, du er den ældste. Alderspræsidenten. Ikke med meget, Michael. Men jeg fik en Game Boy, da jeg var 5 år, og jeg blev allerede rimelig hooked på computerspil der. Og har spillet computerspil gennem hele mit liv. Så meget, så at efter universitetet besluttede jeg mig på at prøve at lave nogle computerspil. Og det var lige, da der begyndte at komme mobil, og der begyndte at komme værktøjer til, at man rent faktisk kunne sidde derhjemme og lave computerspil. Dengang var der noget, der hed Flash, hvor man lavede spil til sådan nogle webbrowser, og jeg tror, det har været 2006, 7, 8 stykker. Eller senere. Nej, det har faktisk været senere. Men jeg sad og prøvede at lave lidt computerspil, og det nåede kun at blive til en hobby i de første par år, fordi så fik jeg fuldtidsjob og kone, og som blev gravid med vores første barn, min søn Bastian, som er blevet 12. Og lige før han blev født, der fik jeg faktisk job på et computerspils firma, en stor computerspils udgiver, som hedder Square Enix Europe, som lavede alle sådan nogle spil som Tomb Raider og Final Fantasy og en masse andre. Hitman blandt andet, som vi kender fra Danmark. Der nåede jeg lige at arbejde et par år, og efter det var lige over et par andre steder, og endte med at lande i Malmø, hvor jeg arbejdede et godt stykke tid på et firma, som hedder King, og det er dem, der laver Candy Crush. Og der var jeg producer i et godt stykke tid på et af deres spil der. Ikke Candy Crush, et der hed Pet Rescue Saga, som også var kæmpestort, og lærte en masse om at ikke kun lave computerspil, men også at lave computerspil som er en forretning. Og for det var en stor forretning. Og det må man sige. Det må man sige, ja, for en 4 år siden, deromkring, der var der nogle af mine gamle kolleger, som havde startet, som i mellemtiden, mens jeg havde været over i Malmø, de havde startet et spilfirma, som hed Ghost Ship Games. Og der rakte jeg ud til Søren, som er min gamle kollega, som er direktør der, og tog en snak med ham egentlig mest for at høre, hvordan det går, og sådan noget. Og det viste sig, at han havde ekstremt travlt med en masse ting. Og så det har han lidt stadig. Nå, det har han stadig. Og så snakkede vi om, hvad alle de ting var, og det var en masse af de ting, jeg havde lavet. Der var selvfølgelig nye ting for mig at lære med, hvordan de havde gjort det og sådan noget, men jeg hoppede på sammen på Ghost Ship Games, for at hjælpe alt, hvad jeg kunne med at... I arbejdede på sådan et lille bitte spil, som ikke rigtig blev til så meget, vel? Ja, så vi har lavet et lille spil, der hedder Deep Rock Galactic, som er ved at runde 10 millioner salg her lige om lidt. Hvis det ikke allerede er gjort, så tæller vi op her, når året er slut. Men det er blevet kæmpestort. Men vi havde også lidt en ambition af at udgive andre folks spil. Det snakkede vi meget om, da jeg startede. Og det
det har vi så i de sidste par år, udover at lave Deep Rock Galactic og blive ved med at lave det, så udgiver vi andre folks spil nu. Og det er lidt ligesom at udgive bøger. Det er lidt ligesom, at der er nogen, der skriver en bog, og så er der nogen som Gyldendal eller nogle andre, som udgiver en bog, som sørger for, at bogen kommer ud på hylderne i butikken, og at den får et omslag, og at der står bagpå, hvad bogen handler om, og at den bliver markedsført, og folk taler om dem, og folk, der kunne tænke sig at læse den, ved om dem. Og en masse andre ting, at den bliver oversat, og alt sådan noget. Og det er egentlig det, jeg laver for, eller mit hold, som hedder publishing, eller udgivelse på dansk, det laver for det computerspil, du er ved at lave, sammen med dit hold på Northplay. Ja. Det er nemlig rigtigt. Ja. Så det er også, man kan sige, det giver måske dem, der lytter med, eller ser med, en lille introduktion til, hvordan vi to, ligesom vores veje har krydses, fordi den danske spilindustri som sådan er faktisk ikke så stor en størrelse. Så på den måde kan man sige, vi er lidt kollegaer. Nej. Men man kan sige, nu vi har så snakket en hel masse omkring alt det her. Vi har fundet ud af, at vi har rigtig meget fælles fodslag omkring det med at både at være forældre, men også at have den her indsigt omkring industrien. Og jeg tror også, det er det, der sådan har fået os til at tænke, okay, men det kan vi godt snakke en lille smule om, og måske er der et eller andet form for unikt perspektiv, som vi kan give på den her samtale. Fordi jeg tror, for at vende tilbage til, vi kan snakke mere om, hvad vi laver senere, kan man sige, eller det skal vi nok komme ind på. Det her er jo ikke et podcast nødvendigvis om os. Nu handler det om, at vi ikke er spiludviklere, det er vi også, men nu handler det om, at vi er gamerfædre. Ja, præcis. Ja. Og det kan være svært, og man kan sige, hvis vi har svært ved at navigere i det, så tror jeg så fanden, at folk derude i det danske land har svært ved at navigere i det. Og jeg tror, det er lige præcis det, som jeg finder så interessant, og som jeg er kommet mere og mere ind på livet af. Også da jeg havde holdt det foredrag der i min søns klasse, så var der pludselig andre klasser, som var interesseret i også at høre, hvad det var, jeg havde at sige omkring spil. Og det var altså ikke noget specielt banebrydende, jeg stod der og fortalte. Det var egentlig bare en kortlægning af, hvad vores børn spiller. Og det tror jeg er kommet en lille smule bag på nogle forældre måske, når jeg stod der og snakkede om, at de havde mange spørgsmål, jeg kunne mærke, at okay, der er noget her. Og så kan man sige, vi har også, fordi vi har det arbejde, vi har, så har vi nogle gange lidt et andet blik ind i det. Jeg sidder også i bestyrelsen i den brancheorganisation, der hedder Games Denmark. Så der sker en masse på det politiske og på det forretningsmæssige, og der er nogle verserende sådan, samfundsdebatter, der ligger og ulmer en lille bit smule, og jeg tror, vi kommer til at skulle tage den på et tidspunkt her, hvor man siger, okay, men alt det her omkring skærmtid og lootboxes og etik i spil og alt muligt andet, og det sidder vi jo med en ret unik vinkel på, og jeg ser jo min 10-årige søn Nord også sidde og spille nogle af de her spil her, og nogle gange bliver jeg forfærdet, og nogle gange bliver jeg stolt, og jeg tænker, at det er det, vi skal prøve at rode lidt rundt i den her podcast. Jeg tænker, hvad for nogle, kunne vi måske i det her afsnit nummer 1, kunne vi sige lidt om, hvad det er for nogle store emner lige nu. Jeg tænker, vi ved jo ikke, om vi to kommer til at lave 2 afsnit eller 50 afsnit af det her. Men jeg tænker, det er meget sjovt, at man uanset hvad senere hen kan gå tilbage og så kigge på, hvad var det egentlig, at Alex og Michael ville med det her. Ja. Så hvad for nogle emner lige nu, som vi sidder her? Hvad for nogle ting kunne vi godt tænke os at berøre? Altså en af de ting, jeg har været meget glad for at snakke med dig om, det er de øjeblikke, hvor at gaming virkelig er noget fedt i familielivet. At det virkelig er en oplevelse, der er fed med sine børn. Og det var, jeg kan huske, når vi snakker om det, der bragte du også de her samtaler, du har haft over i din skole, og med forældrene fra dine børns, som venner til dine børns, eller forældrene til dine børns venner. Og det, jeg tror, vi tager lidt for givet, netop som du siger, hvor dybt vi ved om spil, hvor nemt vi har ved at navigere i spilmiljøet, og måske har det gjort, at vi har nemmere nogle gange ved at finde vejen til, hvornår bliver de øjeblikke, hvor spil virkelig bliver en fantastisk oplevelse sammen med sine børn og med sin familie. Hvornår at man kan se det der lys i ens børn øjne, når de klarer noget, efter at have prøvet en million gange,
og virkelig, og det virkelig har betydet noget for dem, eller når man sidder og spiller noget sammen, og de vil lære at vinde og tabe, eller lære at blive kreativ på en anden måde, eller lære at tænke på en anden måde, eller bare har et socialt øjeblik med en, som er aktivt, og ikke nødvendigvis passivt, vil bare sidde og se noget side om side. Og det er en af de ting, jeg i hvert fald gerne vil snakke om. Og så er der selvfølgelig den anden side af den mønt, som er, jeg vil også rigtig gerne snakke og snakke om og høre om alle de gange, hvor at det ikke bliver en god oplevelse, alle de gange, hvor det alle de pitfalls, som vi enten har styret udenom eller er faldet i som gamerfædre. Ja. For jeg tror også, at når man hører os snakke om spil, og vi er spiludviklere, og vi har spillet hele vores liv, og vi kan lære, at man hurtigt får antagelsen af, at vi er bare sådan nogen, der lader børnene spille hele tiden, og hjemmet er fuldt af spil, og op til 4:00 om morgenen og spille Fortnite, og det hele. Ja. Og det er ikke situationen. Nej, vi struggler også. Vi kæmper også som fædre på at finde ud af, hvornår er det sundt, hvornår er det usundt, hvornår er det god skærmtid, hvornår er det dårlig skærmtid, hvornår er det for meget, hvornår er det for lidt. Hvornår er de siddet for meget inde på værelset, hvornår skal de ud, hvornår skal de have lov til at gå ind til sig selv og pakke sig ind. Hvordan kommer de rundt hvordan kommer de rundt på det sociale netværk, som spil også skaber, og hvordan gør de det sikkert? Ja. Og det, de der to sider af mønten, er jeg i hvert fald, dem glæder jeg mig til at snakke om. Ja, helt enig. Og jeg tror også, det er vigtigt for mig fuldstændig at få naglet fast med 7-tommersøm, at vi er også på en eller anden rejse, hvor vi er ved at lære at finde ud af at navigere i det her. Vi har ikke alle svarene, og tit så fejler vi også i det her moras, der kan være at navigere i det digitale landskab for vores børn og på vores børns vegne. Så jeg håber ikke, nogen der sidder derude og lytter og tænker, nå okay, men Alex og Michael, det er så eksperterne. Jeg tror, vi har et unikt perspektiv på nogle af tingene, men jeg tror også, at jeg er i hvert fald selv personligt ofte overrasket over, hvordan mine børn og mine børns generation, de interagerer med de her medier her. Og det kunne jeg godt tænke mig at undersøge. Jeg kunne godt tænke mig at tage det op. Det er noget, vi snakker utrolig meget om herhjemme, og vi har et fint sprog for det. Så det er klart, det er sådan nogle ting, vi skal undersøge i Gamerfar og prøve at tage det op. Så jeg tænker, at man skal lytte til det, hvis man også står derude og kigger på hele det her landskab og tænker, wow, det er svært at navigere i. For det behøves faktisk ikke. Jeg håber ikke kun, at det her bliver et podcast for andre, der er hardcore nørder og spiller. Jeg kunne godt tænke mig, at det kom bredere ud, at vi laver noget lidt oplysende og lidt samfundsdebat. Jeg kunne også tænkte mig, at på sigt, så havde vi måske nogle gæster inde, som havde nogle andre perspektiver end mig og dig. Vi kender jo rigtig mange gamerfædre og gamermødre. Ja, det gør vi. Og jeg kunne godt tænke mig også få nogle gamermødre med. Det ville også være dejligt. Det starter desværre ikke helt lige så mange af dem. Men hvis de sidder derude og lytter til det her, skal de helt sikkert melde ind. Vi skal nok plukke alle, hvordan man kommer i kontakt med os i slutningen af afsnittet her. Men ja, det kunne jeg godt tænke mig. Jeg tror lidt, sådan som jeg har det, er, at jeg synes lidt, vi har en sygdom i Danmark. Jeg kalder det computerspilsanalfabetisme. Og det er simpelthen, vi er generelt for uoplyste omkring det her nye, store kulturmedier. Det er jo ikke nyt, det er 40 år gammelt, det her medie. Men det buldrer der ud af, og det slår så mange forgreninger. Bare i de år, vi to har spillet computerspil, så har computerspilslandskabet jo ændret sig radikalt. Der er så mange forskellige måder, hvorpå at man i dag kan spille computer. Og det ses jo også på den her meget unuancerede sådan skærmtidsting, der bliver brugt i medierne. Og jeg synes, ofte så har hverken politikere eller de store medier og journalister særlig godt styr på computerspil. Og det trickler desværre ned til alle mulige helt normale mennesker, som heller ikke har det. De har måske spillet, da de var børn eller unge, og så jeg snakkede med mange forældre, så holdt de op med at spille, efter de havde deres PlayStation 1. Og det er egentlig der, deres computerspilshistorie ligesom stopper. Og så har de fået nogle børn, og nu spiller børnene Roblox og Fortnite, og der er digitale currencies, og der er stranger danger på internettet, og der er alle de her forskellige veje, vi kan gå. Og der har sådan det kunne jeg godt tænke mig at prøve at løfte op og snakke om, og fordi at jeg synes tit, at computerspil får et bad rep.
Og det er super ærgerligt, for det hele bliver mudret sammen. Der er kæmpe stor forskel på, om du spiller et eller andet free-to-play-spil på Roblox, lavet af nogle andre børn, eller om du spiller et stort, dybt strategispil på Steam til din PC, eller du spiller en eller anden hyperpoleret AAA-titel til PlayStation, eller det seneste familieskud fra Nintendo på din Switch. Vi kan ikke tage alle de ting og bare proppe ned i samme kasse og sige, det er computerspil, hyg dig. Det er helt forskellige oplevelser. Det svarer lidt til at sige, at alt, hvad der foregår i fjernsynet, er det samme. Det er både de reklamer, der bliver vist, når der er Robinson, og så er det den seneste Batman-film, som er måske lidt mørk og uhyggelig, som jeg ser i biografen. Og det er bare det samme. Det er fjernsyn, det hele. Og det kan vores børn så bare gå amok i. Og det er den der nuance, jeg håber på, at vi kan gå ind og prøve at bidrage lidt til. Ja. Det er i hvert fald min drøm omkring det. Og så håber jeg på at snakke noget mere om det, og lære noget mere, fordi som jeg siger, vi ved ikke alt. hvis alt det her, hvis for dem, der lytter til, hvis alt det her er helt volapyk for jer, så lover vi, at vi gør alt, hvad vi kan, for at når I har hørt Gamerfar bare et par gange, så forstår I alt det her, og vil være eksperter inde på området, eller i hvert fald vil være meget mere klogere på, hvad spil er, og hvad er det, vores børn spiller, og hvordan er det at være forældre i dag, og hvad kan være, hvordan navigerer to forældre, som har levet med det her 40 år gamle medie i lige så længe, som er lige så gammel som dem. Hvordan navigerer de det, og hvordan har de fået det til at fungere, og hvordan får de det til at fungere i deres liv? Hvordan får de nogle gange det ikke til at fungere, og hvad gør de så bagefter? Det er jo en del af vejen. Det er en del af vejen. Da vi fik vores første barn, og det glemte jeg jo lige at sige, fordi jeg blev så nogle gange overtager det at være spiludvikler jo lidt en identitet, så man glemmer alt det andet. Jeg glemte jo at fortælle, at jeg ikke bare har et barn, men 2 børn. Og også en hund, og en kone, og et hus. Ude i Brønshøj. Men for lige at gå tilbage til det, jeg vil sige, da vi fik vores første barn, der var vi til et småbørns førstehjælpskursus, som er en gammel falkredder, som afholdt det. Og en af de første ting, han sagde på det kursus, det bed fast i mig, og det var, at han sagde, børn må godt komme til skade, så længe de ikke kommer alvorligt til skade. Og det er også sådan lidt, vi har det, når vi navigerer i hele det her spilmiljø. Nogle gange fungerer det ikke, ligesom man havde troet, og man får nogle dårlige oplevelser. Så længe børn ikke kommer rigtigt til skade. Og det er det, jeg i hvert fald er rigtig meget ops på, som en gamerfar i dag. Ja, helt sikkert. Det bliver uden tvivl klippet ud, og så præsenteret isoleret det her, og så se, at børn må godt komme bare lidt til skade på internettet, siger Alex. Så en gammel falkredder til mig. Så en gammel falkredder. Jeg er helt enig, og jeg synes jo også, altså, jeg tror, at det jeg godt kunne tænke mig at snakke op, det er, hvor fede computerspil kan være. Og hvor fede de kan være, både for voksne og forældre. Og jeg synes jo tit, at noget af det, jeg bliver mødt, når jeg har været ude at snakke, eller har en eller anden samtale med folk, det er, at skærmtid, som det jo ofte bliver puttet ind under, det kunne jeg også godt tænke mig at angribe i nogle andre programmer, men det bliver oftest set ned på, som værende en meget passiv aktivitet, sidestillet lidt med at se fjernsyn, som vi også blev, da vi voksede op. Så så for meget fjernsyn, fik du firkantede øjne og så videre. Hvor at, jeg synes, det er rigtig ærgerligt, fordi der er så mange gode kvaliteter i de rigtige oplevelser. Problemet er, hvis du får for mange af de forkerte oplevelser. Hvis du kun får toppen af madpyramiden, og det er lidt nogle gange det, der sker i de her free-to-play-spil. Jeg tror, en af de ting, som der kommer til at blive en af mine kæphester, som jeg nok vil snakke en del om, det er, at ret tit så er forældre ikke særlig interesseret i, hvad der foregår på den skærm. Og der vil heller ikke bruge særlig mange penge på, hvad der foregår på den skærm. Og det vil sige, at vi har en generation af børn lige nu, der vokser op med en masse gratis spil. Og man får desværre lidt, hvad man betaler for.
Og jeg glæder mig til at være uenig med dig der, og vi skal snakke om det og alt muligt andet. Fordi at og det er ikke en løftet pegefinger til alle forældre. Vi kan også have svært ved det. Det er noget, vi skal snakke om på et tidspunkt, fordi at jeg tror virkelig, der er noget nuance på det område. Jeg tror, der er rigtig mange, der står i situationen og ved, hvordan de ikke får noget værdi ud for deres penge. Ja. Hvis de bruger dem på spil. Ja, og ender med faktisk at ende med at bruge penge på noget, som egentlig ikke måske giver kvalitetstid til børnene. Og det kunne jeg godt, det vil jeg gerne sætte en loop på. Altså fordi, og det er ikke fordi, at jeg kommer heller ikke til at være sort og hvidt omkring det her. Der findes masser af gode gratisspil derude, og der findes også dårlige betalte spil. Så verden er desværre ikke sort og hvid omkring det. Men generelt, så har jeg lidt svært ved, altså når et barn for eksempel viser noget, de har bygget i Minecraft. Jeg ved, at der sidder nogle forældre derude, der kan genkende det her. Så vil jeg for Guds skyld håbe, at du som forældre kan mønstre præcis den samme entusiasme, som du vil have, hvis barnet har siddet 4 timer inde på deres værelse og bygget en fantastisk Lego-borg. Du vil være helt, hvis de havde gjort det, forestil dig, uanset hvem der lytter med, jeres barn, hvor gammel det er. I har ikke set dem flere, de sidder inde på værelset og leger. Hvad laver de derinde? Går ind og kigger. De har bygget noget helt fantastisk. De har fortalt en hel historie omkring den her kreation, de har lavet i Lego. Det er en eksplosion af kreativitet. Det er det, børnene kommer med nogle gange i Minecraft, når de har siddet og bygget et eller andet der. Og der skal vi som forældre, skulle hive os op til at kunne blive lige så benovet over deres kreativitet og deres iver, som vi gjorde, da det var Lego, eller en tegning, som vi synes var flot, eller et eller andet. Og det kunne jeg godt, det er sådan nogle ting, jeg godt kunne tænke mig at prøve at snakke op. Og så tror jeg generelt, at og jeg har stor sympati med det. Der er ikke noget løftet pegefinger overhovedet omkring det. Men det kan være rigtig svært for mange forældre, som ikke er inde i verdenen og spiller, der ikke selv spiller computer, og egentlig forstå forskellen på alle de her spil. Hvad er det for noget? Hvad er forskellen egentlig på Roblox, Fortnite og et eller andet spil, som de spiller meget, lad os sige, hvad har vi her? Nogle premium Steam-spil, eller sådan et eller andet, eller gratis spil på mobilen, eller Ramachan på iPad'en, eller et eller andet. Hvad er forskellen egentlig på de her ting? Altså, er det hele bare computerspil? Og der tror jeg, der kan vi virkelig gå ind og snakke nuancer, og prøve at finde ud af, hvad synes vi som spildesignere, hvad synes vi er bunden af madpyramiden og toppen af madpyramiden, når det kommer til gode. Vi kan i hvert fald snakke en del omkring at snakke ud over ordene godt og skidt. Vi kan snakke meget omkring, hvad det egentlig er at hjælpe folk med at navigere og forstå, hvad forskellen er, og alle de her termer og spil og ord, som du har nævnt op, som mange nok ikke kender endnu. Men bliv ved med at lytte til Gamerfar, fordi vi kommer til at snakke om alt det her. Jeg glæder mig. Vi kommer til at pakke dem ud, og vi kommer til at være undersøgende omkring det. Det er i hvert fald det, jeg håber, fordi jeg tror, vi har så meget at erfare os alle sammen omkring det her, og det bevæger sig sindssygt hurtigt i øjeblikket. Og det kunne jeg godt tænke mig at bevæbne alle de forældre, der sidder derude med et bedre sprog omkring, så de kan få de her fede oplevelser sammen med deres børn. Og samtidig håber jeg, at der vil være en del, der lytter til det her, ser sig selv lidt i det, og har nogle perspektiver, som de også vil dele med os på en eller anden måde. Ja. Så at vi får, så vi også lærer. Jeg tror, der er et helt community af gamerfædre ude i Danmark, som har noget at dele lidt med hinanden og dele lidt med os. Jeg håber også lidt på, at vi ikke bare er to folk, der har fundet hinanden gennem alle de samtaler omkring, hvad det er at være gamer og hvad det er at være far, men der er mange flere derude, som vi hører fra på en eller anden måde. Ja. Det tænker jeg også. Nogle gange, så bliver man også bare nødt til at starte samtalen. Jeg tror, det var det, vi blev enige om. Ja. Altså, vi føler, at vi har noget på hjerte. Ja. Vi føler også, at vi har meget at lære. Og så må man jo begynde at lave noget indhold. Og derfor skal vi have en podcast. Derfor skal vi have Gamerfar. Og vi er startet fuldstændig day one med en podcast. Vi har det her, det er nok det format, I kommer til at lære os at kende på. Det er mig og Michael, efter vi har lagt børnene i seng på en hverdagsaften, 10:00 stykker, hvor vi har tid til at sidde og have en god snak med hinanden. Ja. Og det vil nok være det, vi kommer til at gøre fremad. Vi har bare været så begejstrede på at starte det her, så vi er startet lige på råt. Hvor man kan følge os, hvor man kommer til at se det her, det kommer alt sammen
hvor I sidder og ser det her nu, der kommer I helt sikkert til at se flere afsnit. Og I kommer sikkert til at kunne læse beskrivelserne, hvordan I kommer i kontakt med os, og hvordan I kan følge og poste og skrive. Jeg kan godt løfte sløret for nogle af de her ting, for jeg har allerede sat tingene i værk, så når det her kommer ud, så når det her kommer ud, så ved folk, nu skal du høre, når det her kommer ud, så håber jeg, at der er en hjemmeside på gamerfar.dk. Nej, var det ledet, Michael? Ja, det var det. Og hvis den ikke lige op nu, så vent lige et par dage. Men den kommer i hvert fald. Og så er jeg helt enig i, hvad du siger. Det her, det kan også hurtigt blive kedeligt, hvis det er bare mig og dig, der skal sidde og snakke om det her. Så løber vi tør for det. Vi skal selvfølgelig have nogle gæster i studiet, og med studiet mener jeg bare hjem hos os, efter vi har lagt børnene på et call. og vi skal lave alt muligt sjovt. Vi har alle mulige tanker til formater. Og vi den måde, vi vil jo så også gerne høre om jeres udfordringer, eller små historier, eller bare et hey, vi synes, at det var noget pis, det du sagde, Alex eller Michael, eller hvad end det nu kan være. Så vi har også en e-mail, den kommer til at hedde hej@gamerfar.dk. Så der kan man skrive til os med ris og ros, historier, perspektiver, eller måske vigtigst af alt spørgsmål. Hvis der er nogen, der skriver til os, så kan vi jo lave det til et segment. Vi udvikler det her podcast sammen med jer. Jeg tror, vi prøver at finde ud af, hvad det bliver til. Så det bliver gamerfar.dk og hej@gamerfar.dk. Yeah. Så vil det også være sådan, at uanset, nu ved jeg ikke, om de sidder og om du sidder og ser det her på YouTube, for det kommer til også at være video, eller du lytter til det som podcast, der hvor du henter dine podcasts. Det er ikke sådan, de plejer at sige. Og der vil vi selvfølgelig sætte pris på, at der bliver liket og subscribet og givet 5 stjerner på det ene og det andet og så videre, og lægge et review og alt det der. Jeg skal nok lære en helt smør omkring selve the social plugs, ikke? Det gik da meget godt, Alex. Ja, og tak for, I lyttede med og nåede så langt. Hvis I er med nu, så håber I er med på næste afsnit også. Det er godt. Vi høres ved. Det gør vi. Vi skal have sådan en sej outro på en eller anden måde. Noget, vi siger. Kan I ikke skrive i indbakken noget? Vi skal have et eller andet tema, eller noget en saying på en eller anden måde. Kom så alle gamerfars. Skriv lige i hej@gamerfar.dk. Gamer og selvfølgelig gamerfar-jokes. Ja. Hvis der er gamerfar-jokes derude, send dem gerne til os. Ja, det skal vi altså bede om. Yes. Det er godt. Vi stopper den her. Det gør vi.